så jeg kan æde jer. Hov, der er faktisk farmand. Hold da væk, din store bevægelse ud! Hvad fanden laver du? Jeg booster! Den blomst, den er fra min bedstemor. Hvor nødderen! Så går jeg bare min vej. Hvad fanden er det? Så åbn gryden! Så fik vi ham endelig, for helvede! Det er rigtigt. Jeg tror, vi kom til at dræbe julemanden. Og endnu et juleeventyr fra Nissebanen.